Hvorfor filmer du mig? Nej, det synes ikke, du skal være med det her. Hold op. Ej, er den god? Det var rigtig god. Hold da kæft. Shit. Fuck, det er sgu da Cecilie, mand. Fuck, er det Cecilie? Vi er samlet her i dag for at mindes Cecilie Frederiksen, som er gået bort med en dramatisk ulykke. Cecilie var jo ikke bare en helt almindelig pige. Nej, tværtimod. Hun forstod virkelig at engagere sig og havde en positiv indstilling samt interesse i alt, hvad hun foretog sig. Hun kunne løse større konkrete problemstillinger i form af strategiske analyser. En, der havde innovation og kreative idéer, samt nye tilgangsvinkler at gribe tingene an på. Hun kunne endnu videre vurdere økonomiske konsekvenser af handlinger på forskellige niveauer i erhvervsmæssige tiltag. Hun havde stor fagkyndighed i det. Hun var både fagligt og praktisk anlagt på hendes studie. Sidst, men ikke mindst, så var hun billig arbejdskraft. Ja, ikke mindre end 13.500 kroner om måneden. Ja, Cecilie var handelsøkonom studerende. Så nu passer I satan ned med på de handelsøkonomer.